I denne video spiller mig og Silas Lucky Blocks. Eller med Lucky Blocks i Minecraft. Og nu blev min stemme ikke mere dramatisk, fordi jeg hostet. Det er magien, okay? Okay. Og Silas, så lad os lige se de der skilte kister, mig og dig har lavet. Så Sil 3S Malte limet noob og lidt sussy. Hvorfor er min sus, Silas, og min noob endda? Kan du forklare det? Hallo? Ikke ind. Jeg ved ikke, hvorfor. Nå, nej! Nej! Og vi har også gigabuff, åbenbart. Fordi, hvorfor ikke, Silas? Ja, hvorfor ikke? Ja, netop. Det var det, jeg tænkte. Nej, hvad laver du nu? Your server will be restarted. Skal vi bare starte? Men fjerner lige din pickaxe. Nå ja, vi fjerner lige. Spørgsmålet er, hvorfor? Jeg kan ikke bruge den til noget, det snyder han. Men er det ikke også? Nej, lige meget. Alle andre YouTubere har ellers en pickaxe, men okay, lige meget. Nå, starter du nu? Ja, lad os bare begynde. Men åbner vi? Okay, så vent, vi åbner bare ved hinanden, okay. Hvorfor synes du, det der var sjovt? Nej! Ja, ja, nu! Men jeg har taget keep inventory on. Ja, ja. Ja, ja. Grib den her. Nej, ikke alle sammen! Nej! Du fik alle nej! Nej, tak, Mads. Nej! Silas, vi kan snakke om det, okay? Det var ikke meningen. Nej! Hvad laver du? Ej, jeg laver lige... Det går for langsomt. Jeg skal lige... Hvad skete der? Vil du have din løb? Nej, du gør det ikke. Giv mig dem. Nej. Du er... Tool! Vent. Hvad er det der? Så vent, vi... Silas. Ej, hvor er han dårlig. Vær væk. Hvad er det? Må man tage fra andre? Ja, det må man gerne. Jeg troede ellers, vi skulle sige, at vi ikke måtte, men okay. Nej, selvfølgelig må man det, Malte. Ej, nu går du væk. Du går væk. Okay. Prøv så at se. Jeg sagde, at du skulle gå væk. Nej. Jeg skal væk fra dig, mand. Du er syg i hovedet, mand. Du tager på at tage mine ting eller sådan noget, mand. Holy moly, du. Find den. Nej. Wow. Jeg vil ikke så kunne. Silas, der fik du den. Nej! Hvad skete der? Jeg spawnede en charge creeper. Er det en dårlig eller en god ting? En dårlig ting. Er du nu så også sikker på det? Gå væk. Okay, nu tror jeg på dig. Jeg fik den! Jeg er så god, det er okay, okay. Silas. Hvorfor har du alle mulige achievements? Fordi jeg åbner Lucky Blocks. Nej! Ja, det så jeg godt, Silas. Skidt, det er faktisk ikke særlig godt, men jeg kan bruge det til crafting, så... Obsidian. Det var en meget mærkelig lyd. Nej, slet ikke mærkeligt. Silas, prøv at se, der kommer en creeper, der vil gerne lige sige goddag til dig. Nej! Han vil bare gerne sige goddag, Silas. Jamen, jeg vil ikke sige goddag. Nej, igen! De her er sjove. Alle de her trætuls, føj, de er ikke sjove. Det er faktisk lidt grimme. Det minder mig lidt om Silas. Okay, Silas? Nej, Malte. Okay, jeg kan bare se en charge creeper. Hvad har du lavet derhenne, mand? Ja, det her, det er jo lige det, jeg... Silas! To sig, vi skal lige have de her flotte malerier. Selvom det nok ender med... Okay. Mig Malteri. Ja. Mig Malte Megeri. Silas, jeg har det ultimative. Du har allerede tabt. Ved du hvorfor? Kan du se, du har tabt? Næh. Yes. Du sagde, du må tage for andre, jo. Ikke, Silas? Silas, hvordan er din lockbox? Men jeg kan så ikke høre, hvad du siger på din voice change. Den har stadig voice change på. Hvorfor bliver den ved med at skifte? Sådan der, Silas, er normal? Er min stemme normal? Ja, nej. Det er ikke normalt, jo. Men det... Okay, jeg spiste, mens jeg døde. Det er en meget god ting at gøre. Nej, Silas, jeg dræber ham bare for dig.
Nej, vent, Silas. Silas! Det er ikke fair, Silas. Nej, det er virkelig unfair. What? Hvad? Hvad? De bevæger sig, mens de sidder ned. Hvordan er det der muligt? Hvordan? What? Hvordan er det muligt? Det er ikke. Jeg har ikke. Men det er jeg ikke. De kan, og især har fået sådan nogle hunde, ikke? Og de bevæger sig, mens de sidder ned. Ej, det mener du bare ikke. Haha, nu. Nej, drop det. Silas. Okay, godt. Nej, ej, nu dropper du det fuldkommen. Jeg tror, du har vundet på grund af buen, så... Silas, er du allerede klar for det? Jeg godt nok ikke. Det er jeg heller ikke. Ja, hvorfor angriber du mig så? Det ved jeg ikke. Det der kan jeg ikke bruge til noget. Ej, jeg troede lige, jeg kunne bruge det. Øj! Nej, nej, gå væk! Ej, nu har du købt noget. Ej, så skal du fuldkommen... Nej, du spawner der! Nej, Silas! Nej, du dræber ham ikke. Jeg har en fornemmelse på, at du måske vinder. Nej, hvorfor ikke det, mand? Nej, jeg ved det heller ikke. Det er jo også bare lige noget, der var i min tanke. Please, Silas! Silas! Okay. Lige før jeg nærmest lyst til at lave en regel, hvor man kun må dræbe, når vi er klar. Ja, vi dræber ikke mere, for det er begyndt at blive tænder. Der kan man se. Yay. Er det ligegyldigt? Hvorfor skal du hele tiden følge efter mig, Silas? Gå nu væk. Ej, jeg mangler én diamant. Ha, nu! Det vil jeg tage i dig igen, hvis det var det. Åh, jeg har fået katte. Ej, det mener du bare ikke. Det mindste er Silas her ikke, mand. Er du gal? Jeg har lige fået I'm funny. I'm funny? Mhm. Ej. Du har lige spist I'm funny. What? Ja, det var en flommelig fisk. Okay. Så det er... Ja, okay. Meget normalt. Ej, gå nu væk med jer, mand. Det mener du om. Hvad så søger til... Hvad skal der? Hvad skal der? Ja, Silas, hvad skal der? Ja. Ved du, hvad det betyder? Nej, ikke. Og gør du ikke helt det? Nej, det er svært. Og ved du, at drage ikke? Jeg lægger det der. Nej. Du kan bruge det. Jeg kan bruge det, mener jeg. Hvorfor siger jeg, at du kan bruge det? Du kan også bruge det, men det er ikke det, jeg mener. Det er ikke det, der er printet. Er det forstået? Nej. What? Okay. Nej, hvad kan jeg overhovedet? Det kan jeg ikke engang bruge det til. Hvor dragægget stinker. Godt nok et nederen dragæg, mand. Hvad er det for et dragæg, Silas? Så Silas, hvad synes du om min nye svær? Det eneste minus er, at jeg bliver langsommere med det. Og jeg er ikke klar. Nej, gå nu væk. Og jeg har ikke nogen pil. Ja, ved du hvad, jeg kan godt droppe det med buen. Så Silas, har du Infinity på din bue? Nej, desværre. Åh, pju, godt, hvis du havde Infinity, ikke? Silas, bum! Endnu en hund, jeg ikke kan bruge til noget. Er det ikke bare herligt? Ej, jeg har så meget tabt. Jeg er klar, men jeg ved, jeg har tabt. Fordi, nej, jeg er ikke klar. Okay, jeg er stadig ikke klar. Jeg har lige indset det. Med mine egne øjne. Gå nu væk med dig, mand. Ej, så gå dog væk. Gå nu væk, Silas! Du er så irriterende. Hvad har jeg nu? Jeg er ikke klar. Okay, jeg skal lige... Hvis du bliver ved med at følge efter mig, Bjerg... nej. Det vil jeg tage. Kom nu. Prøv. Wow, Silas, prøv at se. Nej. Jeg vil ikke engang råbe dem, men okay. Okay, så du følger bare efter mig, uanset hvor hen jeg går, eller hvad? Ja. Nå, Silas, skal du en chant? Hvorfor kunne jeg høre dig? Søs, Silas! Ikke mit svær! Fik du mit svær? Silas, det der... Man må ikke stjæle fra andres... Hvis det ikke... Bro, giv mig lige mit svær, okay? Det er fair, du har ødelagt mine ting, men mit svær er ikke fair, Silas, okay? Ja, okay. Jeg kan det mindste godt have en chance for at vinde, ikke? Ja, mit svær skal jeg lige vinde, ja. Nå, men Silas... hvem sagde, jeg var klar? Bro, du har Enderpearls! Din abe. Hvad fik du? Lucky cookies. Nej, ej, de er OP, ikke? Prøv lige at spise en. Ej, Malte. Må du være, jeg... Er Malte, du klar til at kæmpe? Nej.
Og jeg tror næste gang laver jeg lige en... Men det prøver jeg lige drikke den her potion. Ja. Wow. Wow. Vent. Åh, oh, tak. Jeg har en plan. Tak for ideen, Silas. Hey. Det var så lidt. Har du da en boomstain? Boom? Boom? Boomstain? Ikke snart. Ej, jamen Silas, det, hvis du har de der cookies, ikke? Amen. Amen. Amen, altså. Men nu synes jeg, du klarer ikke også. Hvad? Hvad sker der? Du tog for meget damage, Malte. Vil du også smidt ud? Mm. Åh, oh, men jeg er lige opdaget. Jeg har en boot og infinity. Ja, okay. Nå, men sig os 3, 2, 2, sig. Nu. Er jeg klar? Jeg du klar. Sagde, du var klar. Okay, Silas. Ja, jeg ved godt, hvem der er der. Jeg ved godt, hvem der er vundet. Hvad? Ja, du har meget vundet. Overraskende meget vundet. Ej, okay, så bruger du bue. Silas, det der er ikke okay, vel? Ej. Wow, det er unfair! Ej, det er godt nok unfair, det der. Det er godt nok. Du har så meget knockback, så jeg får lyst til at sige, at du snyder og hacker. Åh, nej, vent, det gør du allerede. Hvordan kan du kun... der var så mange... Ja. Nå, men tak for... Panikøjen, panikøjen, Silas. Nu må du ikke slå. Du må ikke slå. Panikøjen, panikøjen. Jeg er lige blevet med de panikøjen. det må du ikke være. Det er panikøjen, panikøjen. Jamen altså, så skal du fuldkommen... Forstår du det? Jamen. Og jeg egentlig for at være helt ærlig, jeg klarer det faktisk ret godt i forhold til, at jeg ikke er død nu. Ja, for det er død med armor. Ej, stop nu det der. Stop nu dig selv, okay? Jeg skal lige nå at du gør noget, så jeg lige kan du have en sang på. En lille sang til. Du går helt bare på gang lige. Det er uhyggeligt. Ja, jeg har... Og vi er allerede i gang i en kamp, og det er det der er problemet, fordi jeg skal bruge noget. Aner du ikke, hvor jeg er? Ja, men det er fordi, jeg skal lige nå noget, okay? Åh, kom nu, sig, jeg kan nå det! Kom nu! Du er ikke i gang med at tjene, vel, Malte? Nej. Ej, det er snyd, Malte. Det skulle du også gjort inden starten. Nej, fordi man må gerne. Man risikerer bare, at man kan dø. Ja, men du er dygtig, du er meget ikke langt væk. Det er jo egentlig ikke snyd, du kunne også have gjort det samme. Jamen, det er faktisk specielt. Jeg har ikke engang nogen bookshelves. Hvordan kan det så være snyd? Det er bare mega snyd. Helt i din koordinater, Malte, det skal nok, det være. 3, 2... Hej, Malte. Mand! Panikpøvel! Ja, men det synes, det var bare et uld, jeg gik herover. What? Jeg så ikke engang dit mellemtag. Ja. Silas, det ser ud til, at vi må nødt til at lave outroen. Så Silas... Nej, jeg kan ikke lave outroen, hvis du vil med at slå mig hjælp. Jeg er bare lige dræbt dig helt, men bare lige en gang. Helt? Meget skader overhovedet mit svær på dig. Nej, jeg går ikke til at trykke på den! Why are you running? Det var ikke meningen, Silas. Okay, hørte du på den der lyd? Ja, det hørte jeg godt, men... Se, hvis jeg har en voice changer på, for det er ikke meningen. Det har du ikke. Nå, men Silas, vi skal lige ned og lave outro, okay? Ja. Lad mig... I denne video... Nå nej, hvad? Det er intro. Like og subscribe, eller så kommer Silas efter jer, fordi han vil ende med at tro, at I ikke liked. Og grunden til det problem, det vil de Silas vil gerne have, at I liker, så I kan fortælle. Det er den måde, I fortæller på, at I virkelig ked af over, at han har mistet sin telefon. Mm. Og hvis I ikke viser, at I er ked af det over det, så kommer han efter jer. Lige præcis. Og de skal også dele videoen, for det er endnu en måde på... dele videoen. Det er endnu en måde på, at I fortæller Silas, at ja, I er ked af over, at han har mistet sin telefon. Viser på, at I støtter mig. Ja, netop. Gennem min hårde tid. Ellers så skal jeg det her med jer. Ja. Sådan der. Bare lidt voldeligere faktisk. Faktisk meget mere voldeligere. Boom! Kabum! Der kommer der eksplosioner af det hele jeres hus. Hap hap. Så tak fordi I så med i videoen. Hej hej.